Hej venner, og velkommen tilbage til den her video. I dag har jeg lige fået fri fra arbejde, og er på vej hjem til København. Hvad er okay, sådan godt. Jeg glæder mig sådan til at komme hjem og kunne lige koble af i nogle dage, eller sådan en dag, inden jeg skal have egen træning i København. Så faktisk i dag skal jeg egentlig bare hjem. Så har jeg lige nogle gøremål derhjemme, hvor jeg sådan tænker, at jeg faktisk bare vil tage jer med. I'm so sorry for larmen her ved siden af. Jeg er i gang med, eller jeg venter på bussen for at kunne komme hjem, så der er lidt trafik. På den anden side. Jeg sidder med hætte på, fordi at der er sket en ting de her dage her. Det skulle ende med, at jeg skulle have farvet mit hår på en særlig måde. Jeg skulle have lyse totter, men det endte så i det helt modsatte. Og nu der skal jeg så lige overleve med det her hår her i noget tid. Så det er blevet sort lige nu. Og det ene er sådan en meget sådan, en mørk kastanjefarve, vi har puttet i, tror jeg det hedder. Lige så snart at det er blevet vasket nogle gange, så burde det gerne fade lidt ud, og så forhåbentlig bliver det meget snart den egen farve. Velkommen til Mikkel med nyt hår. Det er sådan helt anderledes i hvert fald. Jeg skulle lige selv tage mig selv i, at der er sådan noget, jeg ikke lyshåret mere, nu er jeg totalt mørkhåret. Så det må jeg lige holde ud i noget tid. Det var lidt chokerende, da jeg fik det gjort. Jeg holder ud. Det er hår. Men stadigvæk hår, det betyder virkelig meget for os mennesker. Jeg tror, at der er mange, der ligger deres personlighed i deres hår. Og det her, det er ikke sådan min personlighed. Jeg føler lidt sådan goth-agtig. Nu er jeg ved at tage bussen, den kommer lige om lidt, og så vil jeg opdatere, når jeg har mulighed for det. Nu er jeg kommet hjem, og der er ikke så meget sådan forandring, men jeg har lige været i bad, fordi det kunne jeg lige mærke, at det havde jeg lige sådan brug for, inden at jeg skal ud og nyde det her blæsende vejr. Jeg har faktisk sagt til mig selv, at nu vil jeg tage til Fælledparken eller til Forum og få en kviktest. Bare lidt for en sikkerheds skyld, fordi at normalt nede på arbejdet bliver vi tjekket eller testet hver tirsdag og torsdag, så det vil jeg gøre i dag også, bare lige for en sikkerheds skyld, og så også sådan, så har jeg bedre mulighed for, hvis nu der skulle ske et eller andet. Så jeg vil tage ud og blive testet nu, og så vil jeg faktisk tage ned på strøget og gå en tur, og måske lige gå forbi Nana og sige hej, men hun har så travlt, så det kan også godt være, at jeg ikke gør det. Men lad os tage ud og få en test, og forhåbentlig er der ikke monsterlang kø, som jeg så på Anders Hemmingsens story her den anden dag, hvor der bare sindssygt meget kø. Så jeg håber ikke, at der er det i dag, fordi så gør jeg det ikke i hvert fald. Ellers må jeg tage til Forum. Men lad os tage afsted derhen nu. Shit, man, det stormer bare udenfor, så jeg kan overhovedet ikke filme, når jeg er udenfor. I'm so sorry. Altså, I har jo set et lille klip eller få clips, hvor jeg går inden på strøget, men jeg kan ikke sådan lave nogen vi eller sådan optage noget, hvor jeg snakker det så irriterende. Så ingen updates, der kommer også den her. Men jeg er lige hurtigt hjemme har sat mine ting hernede, i stedet for at gå hele vejen op med dem, fordi jeg skal lige hen og hente en pakke med noget tøj, som vi skal bruge til shoot her på søndag. Jeg fik, jeg bliver altid sådan, ikke chokeret, men sådan, jeg bliver altid sådan lidt chokket over at se mit eget hår, fordi det er så fucking. Jeg har været med at hente en pakke nu til det tøj, vi skal bruge til shoot. Og så har jeg været med at handle, og jeg tænker lige hurtigt at give en hår. En købshår. Shamanar, riskiks, hytost, bananos, løg, som nu også ligger i hele min taske. 2 gange multijuice. Cheese, grøntsager, noget rød halløj, pasta, bær, ost igen, bær igen. Og så kan jeg se, at ham der mand med sin hunde, som skider i vores gård, han er nede i gården lige nu, og jeg overvejer lidt seriøst at råbe til ham og sige, samle op efter din hunde, tak. Jeg laver lige en riskiks med hamburg og hytteost. Jeg har lavet en aftale med Laura nu, meget, meget, meget spontant, så nu skal jeg ned med hende, og så skal vi nok spise en is sammen. Jeg er lige kommet hjem nu og har siddet sammen med Laura. Vi tog lige en spontan tur på Mac'en. Vi skulle egentlig bare have is, men så endte det med, at vi lige købte en Happy Meal. Så børnene her. Og så har vi bare siddet på Israels plads, snakket om alt det, vi ikke har snakket sammen om, fordi vi ikke har set hinanden i 100 år, og endelig så ser vi hinanden og snakker om alt. Så det var rigtig dejligt lige at være sammen med Laura. Hun har ikke været med på video, fordi det vil hun ikke, og det skal vi acceptere.
Så har jeg fået gjort rent herhjemme, og har sprunget aftensmaden over faktisk. Nu vil jeg hænge det her tøj op. Jeg skal undervise i morgen på Central Musicals noget skole. I morgen, så det vil jeg også lige gøre mig klar til, men inden. Jeg vil lige hænge det her tøj op, og så vil jeg spise noget mad, og så vil jeg forberede mig til i morgen, hvor jeg skal undervise på en teaterskole, musicalskole her i Indre København. Vender lige tilbage lige om lidt igen. Godt venner, klokken den er 10:45 nu, og jeg vil faktisk til at gå i seng lige om meget kort tid. Der kommer ikke til at ske mere i aften. Jeg skal bare sove, og så skal jeg tidligt op i morgen for at undervise på musicalskolen. Så det er egentlig bare sådan det, der kommer til at ske i morgen. Så skal jeg forberede nogle ting til arbejde og shoot på søndag og træning på lørdag. Ej, det var så sjovt i dag. Det har jeg fuldstændig glemt at sige. Da jeg var sammen med Laura, der sad vi på Israels Plads. Og i det, vi sad og spiser, så lige pludselig så, fordi der var så meget storm ude, så den der pose der, som al vores mad har været i, den er jo, der er ikke så meget tilbage, så alt det flyver bare på et tidspunkt. Og en eller anden kvinde, som sidder med ryggen til, hun vender sig rundt lige i det, at den der pose, den bare kommer smækkende hen på hendes ryg op i fjæset, og er bare sådan, den når lige at slinge sådan her forbi hendes fjæs, eller ind i fjæset, og så flyver den bare videre, så der er en eller anden mand, der står længere nede, som står og griber den, så og smider den så ud for os. Men hold kæft, hvor var det synd for hende, men det så simpelthen også bare skriner med, altså det ej, altså jeg ville ønske, at jeg havde filmet det, men det kan man jo heller ikke tage med. Hvor sjovere at være i, end det er sjovt at fortælle og tænke over nu. Der skete ikke så meget i dag, men der er stadigvæk sket lidt. Der er måske ikke kommet så mange clips, men sådan er det. Nogle gange så kan man ikke lige få alt, hvad man laver. Men ja, tak fordi I gad at se med, og vi ses i min næste video. Husk at give det et like. Kommentar, husk at subscribe til kanalen, hvis I ikke gør det i forvejen, og så ses vi i min næste video.